Vi er måske på vej ud af den globale krise, men vi mangler arbejdspladser i Danmark. Alt for mange unge kan ikke få et arbejde, og alt for mange indvandrere har været arbejdsløse i mange, mange år. I gamle dage, der sagde man, at lediggang er roden til alt ondt. Sådan mener jeg stadig, det er. For når man ikke har et arbejde, så er man ekskluderet. Man er ikke en del af et socialt sammenhæng. Man har ikke noget at stå op til om morgenen. Jeg er medlem af Liberal Alliance. Jeg er folketingskandidat for Liberal Alliance. Og vi er det eneste parti, der har en plan for at skabe mere beskæftigelse. Frem til 2025 kan vi skaffe 124.000 flere i beskæftigelse. Det er der brug for i Danmark, og jeg vil kæmpe for, at vi får flere arbejdspladser. Stem på Liberal Alliance. Stem på Poul V. Jensen.